Ja, hej. Her vil jeg vise, hvordan I installerer Netflix desktop på jeres Surin. Det kan blandt andet også bruges til at vise Viaplay og TV2 Play. Så vi starter lige med at kopiere kommandoen her. Sådan. Og så starter vi terminalen med, og det starter du med Ctrl, Alt og T. Så starter den op. Derefter så højreklikker vi her og sætter kommandoen ind i terminalen og trykker Enter. Skriver adgangskoden. Det er det samme som login-koden. Husk, den kan ikke ses, når I taster ind, men den registreres alligevel. Så skal man så trykke Retur eller Enter her for at tilføje. Og så går den i gang med at opdatere og installere. Sådan. Så skulle det for så vidt være installeret. Så tester vi lige, om det virker. Hvad skriver vi? Netflix. Den var der. Og så ser vi, om ikke det starter op. Så skal det hele lige konfigureres og opdateres og så videre, så det lader vi den bare lige gøre stille og roligt. Og når de vinduer, der popper op med, at det er det, der skal installeres, så klikker I bare installere. Det tager selvfølgelig lige lidt tid, men må ikke det være at vente på. Sådan. Og som I kan se, så har jeg så haft det installeret før, så derfor så kan den huske min konto og det i forvejen. Men hvis I så skal se til Viaplay eller noget andet, så kan I gå herop og slette, og så for eksempel skrive enten Viaplay eller her TV2 Play, og I kan se, at den har været derinde før. Og sådan, så er det faktisk klar. Jeg har testet det ved de gratis udsendelser, da jeg ikke selv har abonnement. Men altså, det, de gratis, de virker, så det burde virke det hele. Det var alt, og tak fordi du kiggede med.